Vi har valgt at lave et feltarbejde om Egå Kirke, hvor vi i vores feltarbejde vil undersøge, hvordan trosretning spiller sammen med kirkens rum og bygningsstruktur. Og her er 2 sekunder. Her er et billede af Egå Kirke, som er ligesom den, vi har valgt at beskæftige os med. Og dispositionen er, at vi vil starte med at snakke lidt om trosretningen i Egå Kirke. Så vil vi komme ind på nogle interviewspørgsmål, vi vil besvare, og så vil vi kort redegøre for bygningen og kirkerummet i Egå Kirke. Og trosretningen. Og det er ligesom trosretningen, det inden for kristendommen, det er det her med protestantismen. Fordi protestantismen er en af de store hovedretninger inden for kristendommen, hvor en stor procentdel af Europas befolkning er protestanter den dag i dag. Og protestantismen opstod ved reformationen som en reaktion mod den katolske kirke, og fællesbetegnelsen for de 3 store kirkelige grupperinger, den evangeliske lutherske kirke, den evangeliske reformerede kirke og den anglikanske kirke. Og den protestantiske kirke sprængte derfor rammerne for den her katolske kirke, og dannede sit eget kirkesamfund. Og Egå Kirke, som vi beskæftiger os med, er en protestantisk kirke, hvor ligesom den dyrkede trosretning af kristendommen. Egå Kirke går ind for troen på Jesus Kristus, som er Guds søn, samt de hellige højtider, der sker i Jesus Kristus liv. Men den protestantiske befolkning i Danmark og det meste af Europa har en mere modernistisk holdning til kristendommen og troen. Mange moderate eller radikale modernister i dag og dyrker slet ikke troen sådan bogstaveligt talt, som fundamentalister gør. Men de ser det ligesom mere ud fra et moderne hverdagssyn. Og kristendommen er en mere fri religion, hvor man ikke er bundet til lovpligtige love og regler, for eksempel ligesom islam, men man skal ligesom bare overholde eller have det godt der i hverdagen, hvor man befinder sig. Og det, der har overrasket os, er, at selvom præster holder de hellige højtider, som for eksempel gudstjeneste om søndagen, prædiker om Jesus Kristus, og hvor der bliver sagt trosbekendelsen, så virker det hele meget overfladisk og falsk. Mange dukker ligesom op i den her kirke, specielt juleaften, fordi det er en hyggelig tradition, og på grund af den her hellige højtidelighed. Men mange tager ikke de her prædiker og tingene i Bibelen sådan seriøst, eller de tror i hvert fald ikke 100% på de ting, der bliver sagt. Men altså befolkningen, de forbliver ligesom alligevel kristne og går inden for troen. Og det er en religion, hvor nogen går meget op i den, og ligesom dukker op i kirken hver søndag. Men for mange, der prøver de altså mere bare at finde trøst i kirken, og fordi det skaber ligesom en hyggelig stemning. Og her for neden, der kan I så også se et link, ligesom til Egå Kirke, som vi har. Yes. Hvordan lever man et godt kristent liv? Alt for ofte så bliver det altså, at være kristen, det bliver til et spørgsmål om, hvad man tror på, og om man tror på den rigtige måde. Den kristne tro, den er med til at gøre, at mennesket det bliver et bedre og et mere næstekærligt individ. Det gode liv, det er et liv, der er godt for mennesket selv, og det er også godt for andre. For at leve et godt kristent liv, så skal man tro på Gud og på Jesus Kristus og på kristendommen, og man skal leve i harmoni med sine medmennesker. Det giver en dyb fred og glæde at vide, at man er elsket og tilgivet og fuldt ud accepteret af Gud. Mange føler, at de kan håndtere hverdagen og leve et godt liv ved at være troende og stå inden for Guds ord. De viser kærlighed til Gud og får det godt med dem selv. Det er en måde for nogle mennesker at håndtere en svær situation i livet på, og det er en måde at leve et godt kristent liv på. I Bibelen og i traditionen for den åndelige vejledning er der god livshjælp og redskaber til, hvordan du kan blive et helt menneske, og den man er skabt til at være. Jesus kommer til for at udfri mennesket fra mørkets magt, og det vil sige, at menneskets egoisme og frygt, skyldfølelse og det at tjene. Mange finder dermed trøst, hjælp og vejledning i form af at dyrke religionen. Et godt kristent liv, det er også, hvordan man har det bedst, og hvad der er i religionen, der kan hjælpe en ud fra de mørkes kræfter. Hvis man tror på Gud, Jesus og Helligånden, så vil man være i trygge hænder og altid blive fyldt med kærlighed og tryghed. Hvert menneske er skabt i Guds billede, og dette billede skal udfoldes, så vi genspejler Guds kærlighed og væsen i verden. Det gode liv er også at gøre troens gerninger. Det at tage sig af de syge, hjælpe de fattige, give mad til de sultne og vand til de tørstige, og besøge dem, der er i fængsel, som Jesus prædiker om. Gør mod andre, som du vil, at de skal gøre for dig. Man skal vise næstekærlighed, i mindre bogstavelig forstand, over for andre og leve op til Guds forventninger. Ved at se på Jesus ved man, hvad et godt liv er, og Jesus ønsker at udfolde sit eget liv og igennem dig. Der er derfor mange måder at se på, hvad et kristent liv er, alt efter hvor troende man er. Men et godt og kristent liv er altid, hvor man ikke underlægger Gud og Jesus Kristus, men man viser respekt og kærlighed til dem og er i harmoni med sig selv.
Hvad er Guds rige, og hvordan kommer man i det? Guds rige består af alle mennesker, som er døbt og tror på Jesus Kristus. Derfor er Guds rige der, hvor mennesker giver sig ind under Jesus herredømme. Jesus begyndte at forkynde om Guds rige allerede de første gange, han stod offentligt frem. Han sagde, tiden er inde, Guds rige er kommet nær, omvend jer og tro på evangeliet. Det er det samme rige, bønnen i fadervor handler om. Guds rige er knyttet til Jesus Kristus, for med ham kom Guds rige til jord. Guds rige kommer også hver gang nogen begynder at tro på Jesus Kristus. Samtidig handler fadervors ord om Guds rige også om, at Guds rige må komme synligt til sidst. Når Jesus vender tilbage til jorden for at dømme levende og døde, på den måde bliver det også en bøn om, at vi må blive frelst og komme frem til det evige liv. Hvordan kommer dette til udtryk i kirkens ritualer, i medlemmers daglige adfærd og tanker? Guds rige består som sagt af alle mennesker, som er døbt og tror på Jesus. Kirkens medlemmer og deres daglige adfærd og eller tanker udtrykker på flere former Guds rige. Guds rige er ikke uden videre synligt og er ikke identisk med et geografisk område eller en bestemt kirkeordning som for eksempel folkekirken. Det er endvidere ej heller her, at man kan se på kirkens medlemmer og deres adfærd eller tanker. Kirkens medlemmer udtrykker Guds rige i de tanker, i det de ligesom tænker på dem, i det de er blevet døbt og hjælper andre folk og prædiker om troen på Gud og Jesus Kristus. Kirkens medlemmer opnår Guds rige, når Helligånden føder dem på ny. De tror på Gud og Jesus Kristus og formidler budskabet til befolkningen. I kirkens ritualer kommer Guds rige til udtryk hver gang, der bliver sagt faderord. Guds rige kommer til udtryk under hvert sakramente og prædike. Ja, og så vil jeg fortælle lidt om bygningen og kirkerummet, og vi har ligesom valgt nogle af de her lister, eller ting, man kunne komme ind under, og vi har valgt bygning udefra, religiøs bygning inden uden mennesker, og menneskers plads, og selve ritualet. Ja, og vi vil ligesom prøve at svare på nogle af de væsentlige underspørgsmål, vi mener er vigtige i den her sammenhæng. Og jeg vil starte med at forklare om bygningen udefra. Og Egå Kirke er en mindre kirke. Den er hvid og en enkelt kirke med rødbrun tag. Og den er bygget ud fra en romansk stil med romanske stiltræk. Og den romanske byggestil kaldes ligesom den her rundbuebyggestil i modsætning til den gotiske stil, der kaldes spidsbuestilen. Og vi ser ligesom de her romanske træk både i kirkens ydre og indre med de runde buer ved f.eks. vinduerne og døre og detaljerede udsnit i kirken. Kirken i protestantismen skal optræde meget ren og enkel og neutral uden for mange detaljer og sansindtryk. Den er derfor heller ikke udsmykket særligt. Derfor giver Egå Kirke altså heller ikke noget specielt i øjenfaldende synsindtryk, når man lige møder det. Kirketårnet det er så derimod bygget af mursten i gotisk stil, så det er ligesom en kontrast til den her romanske stil, der ellers hersker over kirken. Ja, og religiøs bygning indeni uden mennesker. Ja, ligesom kirken er ren og neutral udefra med få detaljer, er kirkerummet indvendigt også rent og hvidt. Præsten er i sort, og den eneste udsmykning er et kors og en altertavle bagerst i kirken som prædikestolen og orglet. Lyset i kirken kommer fra runde vinduer, hvor det naturlige lys udenfor får lov til at strømme ind. Der er masser utallige religiøse symboler ved alteret, hvor Jesus Kristus hænger på korset. Altertavlen med de 10 bud, trosbekendelsen, fadervor, dåbens og nadverens sakramente samt 3 skriftsteder. Der er en prædikestol, hvor præsten prædiker, samt en plads foran alteret. Prædikestolen er udskåret i egetræ med farverne rød og blå med gotiske buer. Disse farver bliver anset for de fineste farver, fordi det også var kostbare farver. Stilen er udpræget gotisk, med også mange detaljer. Prædikestolen er placeret på en stolpe og hævet over jorden. Trappen til prædikestolen er renæssancestil. Der er også en døbefont, som har stået i kirken fra begyndelsen. 2 menneskehoveder med hver 2 løvekroppe er udhugget som udsmykning. Halerne er slyngede, og spidserne ligner blade.
Der er også bagerst i kirken et orgel, der er udsmykket og detaljeret, hvor musikken kommer fra. Yes, og så har vi så menneskernes plads i rummet. Så hvis du tager til en søndags gudstjeneste i kirken, så kommer du ofte til at se ældre mennesker, fordi det er dem, der færdes mest i kirken. Den er mest fyldt op om søndagen til de her gudstjenester. Og der er ikke specielt stor sådan, deltagelse, det er kun salmer, man synger. Og ellers så skal du lytte til præstens prædiken. Så derfor så er det også derfor, man ser flest ældre mennesker, fordi at det ikke er så interessant for unge og mennesker og børn. Og igen, den er ikke særlig deltagende. Det er kun fadervor og trosbekendelsen, hvor alle rejser sig op, og man skal bede. Men det er så den her traditionelle protestantistiske måde, at kirken er opbygget på. Yes. Og så har vi så selve ritualet. Ritualet, det følger ofte en fast plan, hvor der så er udvalgte sange, der skal synges, og der er bestemte ting i Bibelen, der skal læses op, samt diverse historier i Jesus Kristus' liv. Ritualet, det varer tit meget af gudstjenesten, hvor der så kommer pauser med sang. Stemningen den er meget ensartet og højtidelig, og det er noget, alle har respekt for. Dem, der kommer i kirken, de er indstillet på, at der skal være ro og orden, og det er folk, der kommer for at lytte.